Hej. Tony fra Gammelhavn Street Food ude i Holbæk. Jeg vil lige lave en lille præsentationsvideo af, hvad vi er i gang med herude. Vi har lige været ude og kigge på, den nye asfalt er blevet lagt herude. På vores plads. Der er OL-færgen, der sejler forbi derude. Lidt guitarhygge. Men som sagt, så er det her vores lokation i Holbæk, og det her, det er gruppen bag. Vi vil lige fortælle en lille smule om, hvad der kommer til at ske de næste par uger. Vi har endnu ikke afsløret åbningsdatoen. Den kommer inden længe. Men her der har vi jo op mod byen. Og så har vi selve den store parkeringsplads hen mod kommunen og kystliv her. Og det er egentlig den plads, vi er på her, som bliver vores. Vi kommer til at bygge det op i en stor hestesko, som er åben ud mod nord og ud mod vandet. De tre andre sider er mere eller mindre lukket af container og food trucks. Vi kører et meget sådan old school maritimt udtryk. Svaler, sejl og ræb og olietønder og recycle, upcycling. Faktisk så er det her selve hovedindgangen, man kommer ind herover. Kommer man ind på pladsen, så har vi en bar her. Vi har burgerbar herover. Vi har noget loaded fries herover. Så har vi noget asiatisk. Og hvis vi lige drejer hele vejen rundt her, så har vi en toiletcontainer, kaffe, dessert, is, pandekager. Så har vi en mexicansk. Og så har vi en lokation tilbage, som er lidt en joker lige nu. Vi skal lige se, hvor den lander henne. Men vi har prøvet at brede konceptet ud over en masse lækre madboder. Vi har prøvet både at bygge det op, hvor vi tager hensyn til vinden, der er her. Mågerne. Med mågerne, der tænker vi blandt andet at have en masse sejl. En masse fiskenet henover, som giver noget låg på det hele. Og udover det, så er vi jo musikere, og vi har et kæmpe netværk til al mulig kultur. Så vi tænkte os at holde alt fra foredrag til for eksempel ølsmagning til akustisk hyggeaftener. Vi kommer til at have en lille bitte scene med plads til måske to mand. Men følg med på siden og se, hvornår vi åbner. Vi ses i Holbæk.